Velkommen tilbage her til malerskolen. Tiden går, det er efterår, det er stormet, det er regnet i nat. Men her er vi klar og ved at være færdige med vores lille fortælling om Børge, indianer, den indfødte amerikanske indianer Børge og kalkunen Umami. Og vi skulle jo egentlig have bevæget os ind i teltet i denne lille afsnit af udsendelsen, for at se, hvad der skete med farverne i tusmørket. Men desværre, jeg må beklage, så må vi vente til næste gang, fordi vi har fået et par henvendelser fra nogle af vores trofaste følgere, hvor jeg i hvert fald den ene vil være en alvorlig hindring for, at vi opnår at få en Oscar, som vi jo satser på. Han skriver nemlig, og han hedder Claus Havelund, han skriver, der er en fejl på billedet. Med Børge. På billedet med Børge kommer der ingen røg ud fra feltet med manden på. Ud fra feltet. Men set fra manden på hestens synsvinkel, og det er så dernede, kommer der røg fra feltet. Og det kan man jo se. Det er jo samme, fordi man kan se, det her stikker Børge hånden ud, og der stikker han også hånden ud. Og først så tænkte jeg, nå skidt, der var bare gået en halv times tid. Men det ville så kræve, at Børge skulle sidde med hånden ud en hel halv time. Og det kan man jo næsten ikke forlange, selv at en meget veltrænet indianer skal kunne holde til det. Det til synligheden så sker det i samme øjeblik her og der, og der kommer der røg op. Og det kunne tyde på, at Børge har smugstartet røgen, og derfor med at ryge has, og derfor så, han har varmet lidt op og tænkt, nu skal jeg være i godt humør, når Umami kommer. Og derfor må vi lynhurtigt nu, jeg skal lige finde penslen, må vi lynhurtigt lave en, hvor fanden er penslen henne, mand? Nej, der står de jo. Må vi lynhurtigt lave en røg op af det konfliktmalet til der. Sådan, og så til næste gang, så har jeg trukket røgen op med plastikmaling og kommet hvidt plastikmaling ind i. Og så burde der være orden i skriptet her. Men jeg beklager meget, og det bliver vanskeligt at få nok en Oscar, når man ikke engang kan finde ud af sådan noget så simpelt som det der. Men vi satser alligevel. Men så er der også en anden henvendelse, som jeg bliver nødt til, som jeg synes, jeg bliver nødt til at beskæftige mig med. Den kommer fra Yvonne Lind Jensen, som skriver, hvad er der, og det er samme felt her, hvad er der sket med Børges finger? Tre spørgsmålstegn. Han har kun 4 styk. Har den satans kalkun nu bidt den af? Altså fingeren. Forhåbentlig fingeren. Nej, det er, den har ikke bidt fingeren af. Men hvis man lægger mærke til, så alle figurerne, både Børge og se her, kan Umami har også kun 3 fingre der. Alle figurerne har kun 3 af de der lange fingre, og så en tommelfinger naturligvis. Så ville hånden jo være fuldstændig ubrugeligt. Men det skyldes, at dengang, at jeg var dreng og tog ned på stationskiosken, som jeg tidligere har været inde på, kioskejeren, indehaveren, Pillerik, ja, jeg ved godt, hvad man tænker, Pillerik har fået nye hæfter hjem, så havde han blandt andet jo fået Anders And hæfter hjem, som jeg beskæftigede mig meget med på det tidspunkt, og der vil man, hvis man går ind og ser Anders And, så vil man opdage, at Anders And har altid kun 3 fingre, sådan der, en tommelfinger, og så de 3 fingre. Og man spekulerer, og jeg har mange år har spekuleret på, hvorfor, men det har påvirket den måde, jeg tegner på. Jeg synes, hvis man laver tegneseriebilleder, og jeg kalder det her tegneseriebilleder, så kan jeg ikke lade være med at tegne en hånd på den måde, altså 3 fingre der og en tommelfinger. Og jeg har spekuleret på, hvordan det opstod. Jeg tror, det er fordi, at det startede dengang, at Walt Disney, det var ham, der fandt på det, at Walt Disney, han skulle lave de her figurer, og han lavede jo tegnefilm, hvor man dengang sad og tegnede hver enkelt tegning i hånden. Det vil sige 18 tegninger i sekundet. Og, fordi man kan så ikke sige, hvad tager det at tegne en finger? Det kan måske tage med skitser og så videre, kan det måske tage
10 sekunder, for eksempel. Ikke? Altså, det er jo ikke så meget, men lad os bare sige 10 sekunder, så kan man sige, en finger tager 10 sekunder i 18 billeder per sekund, ikke? Altså, 18, det vil sige 18 fingre på en hånd, 36, og jeg har lavet sådan en lille hovedregning her på min regnemaskine, jeg har regnet ud af, ja, hvis nu vi tager Anders And alene, så er det 36 billeder i sekundet, fordi han har to hænder, ikke? Og det vil sige, en finger der sparet, hvis man kun har det, så har han sparet 36 fingre i sekundet. I minuttet 2160 fingre, og hvis man så, nu laver man altså sikkert den samme grund, ganske korte små film dengang, så siger det, at det i snit tager 3 minutter, så er der sparet 6480 fingre, og så gang det med 10 sekunder, så er man ned og mame op på et stort beløb. Hvis Rip, Rap og Rup også er med, så er de altså 4 personer, så løber det op i 25.920 fingre sparet, og det vil sige, hvis man omregner det med, så bliver det, sparer man 72 timers arbejde. Og selvom lønningerne dengang måske har været meget, og tegnerne har været hurtigere, og lønningerne har ikke været det store, så er det jo alligevel en kraftig besparelse, 72 timer. Det er jo næsten 2 ugers arbejde. Det må man tænke på, når man ser sådan her. Og så må man ligesom bære over med, at der kun er 3 fingre der. Vi går videre næste gang, og så går vi videre med farverne, hvordan de skifter, når man bevæger sig ind i tusmørket. Og det er jo noget, der hører årstiden til.